Hej, mit navn er Thomas Vold. Velkommen til mit hjem. Hey piger, hvis I tager med mig hjem, så er jeg altid klar til at lave noget mad. Det er det med køleskab. Men nu engang, når jeg bor alene, så smider jeg altid lidt. Jeg har allerede lavet det. Det er min Star Wars mad. Det er så her, jeg opbevarer mit helligste våben. Det er nok det bedste. Måske også mit eneste trick, jeg kan. May the force be with you.